Jeg hedder Max Rasmussen, og jeg er med i det, der hedder Mariager Handest veteranjernbane. Vi har drevet veterantog her mellem Mariager og Handest i de sidste 54 år på Danmarks længste veteranbanestrækning. Den er 17 km, der går fra Mariager til Handest og naturligvis tilbage igen. Det, jeg står foran her, det er en skinnebus. En flot rød skinnebus, som er bygget i 1952 hos vognfabrikken Scandia i Randers. Og skinnebussen blev leveret til Horsens Privatbaner til det, der hed Horsens Bryrup Silkeborg Jernbane. Der var skinnebussen i drift indtil 1969, altså den var i drift i 17 år. Så blev den hensat og købt af private, og for omkring en lille 50 år siden, så blev den overdraget til veteranbanen, hvor vi har sat den i stand. Og vi har her, synes vi selv, Danmarks flotteste skinnebus, og vi kalder den også lidt den røde rubin. Men i dag har vi så inviteret en masse gode veteranvenner på besøg. Det er 4-hjulede veteranvenner på gummihjul, og jeg tror også, der kommer nogle 2-hjulede. Og vi vil i fællesskab vise motormekanik fra det, der hedder motorismens lømmelalder, fra dengang farfar han var knægt. Og vi viser motorkøretøjer fra jernbanens tid, fra blandt andet en motorvogn fra Anders Sundbanen, bygget i 1926. Det er vores ældste køretøj. Vi har motorvogne fra Triangel i Odense, og så har vi vores Scandia skinnebus her fra 1953 og vores diesellokomotiv. Og sammen med en masse spændende veteranbiler, jamen der går det hele op i en højere enhed til sådan en veterandag. Velkommen til zonen Randers i Handest, og jeg vil gerne præsentere mine nære kolleger i bestyrelsen. Den første, vi har her, det er Lars Vistoft, som repræsenterer zonen i Randers, og han er garageformand. Dernæst har vi bestyrelseskollega Willy Andersen, som er allround i garagen, og herunder har vi også Mogens Andersen, tilsvarende aktør, hvad det angår. Så har vi foruden det Ivan Sejersen, som er medlem af zonen Randers, og for øvrigt lige er blevet 80 år. Tillykke med det, Ivan. Han repræsenterer Faldzonens Museum. Og så har vi Ben Gade, der render rundt et eller andet sted inde i hans brandbil, som kommer helt op fra Als, er en del af medlemsskaren her i Randers, og er også kommet til Handest veteranbiltræf. Det er en Mercedes brandbil fra 1980 er den bygget. Den er bygget i Holland og har kørt i Utrecht de første år. Derefter så blev den solgt til Viborg Brandvæsen som brugt. Der kom den op og skulle køre på stationen i Them. De var kommet lidt uheldige afsted med en bil. Da den har kørt lidt i Them, der kom den videre til Viborg og kom til Møldrup og kørte som sprøjt nummer 1 der. Og lige op til den skulle skiftes, der var lige en tur igen i Them, og så blev den skiftet. Viborg Brandvæsen fik 6 nye, og der kom den her så, den blev byttet, og den er så købt, så er i privat eje nu.
og kører ud i børnehaver og sygehus og til sådan noget som det her event og hvad det ellers måtte byde, så vi kan køre ud og vise den frem for børnene. Så har vi jo lidt sådan her i skabet forskellige strålerør til diverse brandslukninger, det måtte være. Her har vi lidt nyere, som kan give 250 liter i minutten. Og der kan man med den stråle, der kan man lave en hel vift, så man er totalt beskyttet, når man går ind i et rum og slukker. Så har vi også det her. Hvis vi lige kan få det ud, der var lidt til skumudstyr. En tilblander til skumme. Så har vi strålerøret til skumme. Og vi har den her lille slange, man sætter på. Og den kommer så ned i, en dunk med skumvæske og blander til på den måde. Så har vi også, ja, det er så det her, det er det hedder lavtryksskum. Og vi har hvis vi skal skyde lidt længere med en, det er så det hedder højtryksskum. Der kan man lave en længere stråle med. Så har vi ellers økser og brækjern, så vi kan komme ind rundt om. Der er diverse slanger, det hedder B-slanger, de store, og C-slanger, man normalt bruger til selve slukningsarbejdet. Vi har røgdykkerudstyr. Det er når man skal ind og slukke ind, så vi kan få frisk luft. Røg, det er jo som sagt farligt, så den hænger vi lige op igen. Så har vi her. Her har vi, når det skal gå rigtig hurtigt, det ikke blive brugt til en bilbrand eller til at starte med og slukke med. Der har vi den, der hedder HT'eren, højtryksslangen. Der er 60 meter på sådan en slange. Og den er jo hurtig at rulle ud, og så er vand på øjeblikkeligt, man kommer på brandstedet. Ja, vi fra Zonen Randers har fået genoptrykt et klippeark fra 1950, som vi havde på museet, og i samarbejde med Randers Sitterforening, så valgte vi at fik lavet nogle eksemplarer ude ved lokale firma i Randers, der gør, at når vi er på tur, så kan vi tilbyde børn og glade sjæle en oplevelse ved at sidde og hygge med børn eller børnebørn, at klippe ud og lave sin egen zonestation og sine egne biler af pap. Det var en fornøjelse før i tiden. Måske kan det blive for fremtiden.
er lokomotivfører Møller Jensen. Ja. Jeg hedder Jesper Møller Jensen og er til daglig letbanefører ved Aarhus Letbane i Aarhus. Og er lokomotivfører så her i min fritid ved Mariager Hans Veteranjernbane. Og kører blandt andet det skønne diesellokomotiv her bag ved os. Der er typisk privatbane standard diesellokomotiv bygget 1953 ved Frix i Aarhus. Og udstyret med en 6185 Frix dieselmotor med turbolader, som yder 375 hestekræfter og kan køre 60 km i timen. Her på banen kører vi så ikke mere end 30 på grund af sporet. Her på banen må den belastes med ca. 1.500 tons, og det har den fin magt over, i hvert fald til vores brug. Den har været vidt omkring og har kørt først ved Horsens Vestbaner indtil 1962, hvor den så kom videre til Thisted Fjerritslev-banen, som så også, ligesom så mange andre privatbaner, måtte bukke under. Og så endte den til sidst ved Hjørring Privatbaner, hvor den så blev pensioneret i år 2000. Og så har den så stået ved først Limfjordsbanen oppe i Aalborg i nogle år, indtil vi fik den her ned til Mariager, og så er den så kommet ud og køre i 2012. Sådan for alvor, efter nogle små ture lidt inden da. Jamen altså, desværre kører vi ikke med damplokomotiv i dag, fordi alle vores 3 damplokomotiver er desværre under renovering lige nu. De 2 af dem, VLTJ nummer 7 og HV3, de afventer en større revision, og Skagensbanens nummer 1, den er vi desværre ikke blevet helt færdige med på værkstedet endnu. En anden årsag til, at vi ikke kan køre med damplokomotiv, er jo så også, at der er alt for tørt lige nu, så vi vil risikere at kunne sætte ild på de forskellige tørre græsplæner og græsmarker og sådan noget rundt om rundt langs banen, og det vil ikke være så heldigt, så vi må heller ikke sådan rent juridisk.
ind ved sidste skifte. Ja.